Hey der. Vi skal lige have stoppet det her autofokus fis her. Se i gang. Properties, camera control. Autofokus, nej tak. Apply. Sådan. Vi har en såkaldt ultra okay lygte. Og den er, som den ligger nu, med en masse mode, så den kan blinke og dytte og botte og alt muligt andet skrammel. Og lad os lige være ærlige over for os selv, hvad helvede skal vi med det i en lommelygte. Og nu vi render herhjemme på farmen og leger. Og finde et stykke værktøj. Så derfor så gør vi det, lige for at beskrive det kort. Vi tager lygten, skruer linsen af. Nu det her det er en ultra okay T6, men det virker på 99% af alle lygter. Af med kransen, af med linsen, væk med o-ringen, og nede i har vi de to standard djøvler der, som vi skal have fat i med noget spids. Så vi kan få dem af. De kan godt sidde temmelig djævligt godt fast, og det er så tilfældet her. Så vi tager lige noget, der er lidt mere bastant. Og det er Facebook, der dinger i baggrunden, det er jo standard, jo. Så lykkes det. Der er lige sådan en gang varmlim, eller hvad fanden er, sådan en pistolslim. Der holder den til huset, så den ikke rasler løs, eller hvad fanden kinøjserne har tænkt på, det ved man jo aldrig. Men med den ordner skal vi have taget det her ud. Vi skal lige have... Nå, sindssygt, det er irriterende. Sådan. Som sagt, vi skal have skruet pære samling her i. Når vi så har den ude, så skal vi have fat i selve pærehuset her. Og i den er der et lille hak, vi kan sætte noget spids ned i. Og vippe den op sådan der. Så har vi to ledninger og et lille circuitboard her. Print. Prøv lige at se, om jeg kan zoome her. Fokus. Prøv lige autofokus her en gang. Apply. Kommer der lige autofokus på nu, der er så småt. Som sagt, vi har to ledninger. Plussen, det er den røde, den skal vi ikke overhovedet røre ved. Det vi skal have gjort, det er, at vi skal bypasse. Forbigå. Så vi vil printe den hernede. Og det gør vi forholdsvis enkelt faktisk. Og igen, det virker på 99% af alle de her Kina-lygter her. Jeg ved ikke, om vi kan se printet her. Prøver jeg at pege så godt jeg nu kan. Nå, heroppe har vi sådan en indentering i minuskanten, så vi ellers skal få den til at fokusere. Lad os lige prøve at se, om vi kan zoome lidt ind. Nu er det ikke lige mit yndlingscam. Prøv lige at tage den fra den der. Super. Bedre får vi det vist ikke. Her har vi minuspolen, og den skal vi have op på polen vi har der. Måden vi gør det på er ganske enkelt. Vi starter med at tage og lige ridse printet af for lakken. Således. Så tager vi og tager vores ganske almindelige loddekolbe og lidt loddet til. Den tager vi så her og lige tænder vores lille nyanlagte loddeø her. Jeg skal få det til at varme op ordentligt.
den er fortændet. Så tager vi vores hvide ledning og lodder af, hvor den sidder nu hernede på minusen. Jeg tager den lige ud af frame her og får den loddet af. Det er endnu bedre måske. Tager vi og lægger den der. Således, nu er den loddet af printet. Nu skal vi så have fat i vores lille tang. Jeg bruger en tynd pincet. Jeg kan sgu ikke se til det her med at blive gammel. Når der er noget. Så skal vi have minusledningen loddet på vores nyfortændede loddeø herude. Jeg skal lige have ordentligt fat på den her. Således. Det eneste, der er vigtigt her, det er bare, at den ikke har forbindelse til den gamle loddeø, vi har her. Jeg prøver lige at vippe det her lidt mere in-frame, så vi kan se, hvad der foregår. Jeg skal prøve at forklare det. Jeg har set mange af de her film, hvor det er, at den viser, at man skal lave på et nyt print og alt muligt. Men det er altså et enkelt, det er minusen, der styrer det her print, så det der, det er den originale loddeø minus. Der går det ind igennem printet, og i at vi både kan dæmme lyset og SOS og flash og alt muligt lort. Strobelys og sådan noget. Nu går vi ned på selve remmen her, det vi har rundt i kanten her. Det er den, hvor den ligesom danner kontakt med lygtehuset. Og lygtehuset, det har jo så igen kontakt direkte til minus igennem kontakten. Så i stedet for nu, når vi trimmer på kontakten ned i enden, når den så går hen og vælger de forskellige modes, så går den nu hen og bare vælger og siger strøm til, strøm fra. Jeg prøver at samle det igen. Og lige prøver at få lidt op her. Så lige zoome. Properties. Camera to focus. Sådan der. Samler vi så det her igen ved at tørre ledningerne ned i. Således. Så tager vores lygte. I med O-ring. I med linsen. I med linsekopper. Og det her, det burde jo være 2 CR123A mange batterier. Men jeg er den her i stodder. Jeg ved ikke, om det ligger til radioamatør, eller det ligger til Sønderjyd, eller det ligger til mig generelt, eller hvad pokker det gør. Men jeg er den her i stodder, jeg kender det sgu gerne. Så jeg bruger fra gamle bærbare og håndværktøj lignende de her 18650. Findes gratis på skrotpladsen, det er som regel kun en enkelt celle, der er gået. Og nu har vi så her on, og jeg kan stå her og trykke på kontakten fra hovedste plads og nytårsmorgen og alt det der, og der sker ingenting. Det er on-off. Så nemt er det, og hvis man ønsker at lave det tilbage igen, så monterer man bare retur på minus. Nemmere gør det ikke, så alt det der med at lave nye print og så videre, det har vi hermed påvist. Det behøver man ikke. Så håber det grus. Moin.